med København. Og hvad så? Er det så ikke skide lige meget der? Og så købe noget kontant, så man køb. Simpelthen, hvis man har råd, så købe lidt pengene kontant. Køb noget til en halv million eller sådan. Se, der er meget der. Så der må gerne være lidt, grund til. Og det behøver sikkert ligge klods op af, det behøver sikkert være sådan et byhus, der ligger klods op af et andet hus. Så det behøver sikkert ikke at være sådan en kæmpe, sætter 14.000 til 400.000. Så får man 14.000 kvadratmeter grund. Det ligner sådan noget på Frilandsmuseet. Nu strøm rød. Så der er der på så meget, man kan få en firlænget, man kan simpelthen få en firlænget bondegård for 400.000, det er 100.000 per længe. Og 14.000. Og sælger kan tilbyde dig finansiering via sælge pantebrevs. Sælger pantebrevs sælger. Sælger kan fylde, man kan simpelthen få finansiering, men det er så dyre lån jo. Men altså, det skal jo ligge, prøv lige se, hvor meget plads der er. Der er altså plads til biler og alt muligt mærkeligt. Man kan også holde store fester og sådan noget. Så stor nedlagt. Masser af plads. 13.000 stråtag. Og så er der ikke lige bedste, det er jo nemt, se, der er sådan nogle stalker der kommer og sætter i. Til taget der kommer sådan nogle, hvis man bruger det til YouTube, kommer der sådan nogle stalker der, og man lighter lige, brænder en sus, ikke? Men det kommer man, hvis man gør sådan noget, så kommer man altså i fængsel på sådan noget. Må de så nok ikke regne med at blive opdaget måske. Så jeg skal ikke have sådan et stråtækt hus. Ikke hvis man er YouTuber. Så. Se, 400.000, der er ikke strøm. Nu blinker kameraet, nu tager og stop nu. Så vi kan også bare oplade, lad os stoppe, og så klokken 4 nu, stop, og så cykler jeg lige til Lidl, cykler lige til Lidl der.